Vi har allerede sendt en tillist lige nu, så har vi allerede set Morten Mønster som S-tier, Rasmus Brohave, og så har vi Spørg Kapper som S-tier. Dem her, de er average. Cinco Dingle er nødt til at se helt ned. I'm so sorry, jeg ser ikke ham. Men Alexander Husum, det kan jeg ikke også sige noget til. Dennis, jeg ser ikke som ham så meget. Han er ikke. Puls og Momme og også S. Hvem er Puls og Momme? Nikke Topgaard, han skal være på nummer 1. Oh my, Johnny Gay, han skal være på nummer 1, chat. Johnny Gay, han skal være på nummer 1, gutter. Han skal være heroppe. Han skal være på toppen. Bror, den mandige elke. Han er fra ghettoen. Hvem er fra ghettoen? Robin Shee, han kan godt være på A. Han synes også var nice. Jeg synes, han var nice engang. Jeg ved ikke om det er. Jeg ved ikke om det er. Det synes jeg ikke var sygt. Ami kætter dem ikke, fordi han er fra ghettoen og no hate. Jeg er ikke fra ghettoen. Jeg har ikke tid til at se YouTube hele tiden. Jeg har også tid til at grind for mig selv. Kan du følge mig? Jeg kan godt huske hende her, hun var også nice. Hun var også som A. Hun var også nice. Jeg ved ikke, om alle de her mennesker... det man kan huske fra Minecraft. Oh my god, det er S-tier 100%. Jeg kan ikke huske, om det er... Jeg ved ikke, er det en dude, det her? Er det en dude? Toppen 100% ham her. Toppen 100%. Hvor er Armin henne, chat? Hvor er Armin henne? Jeg ved ikke om det der. Jeg ved ikke om det der. Skal jeg bare give op eller hvad? Hvor du hvad, chat? Jeg tror, vi ender den sådan her med en tierlist, gutter. Der bliver en tierlist. Tusind tak for at du så med på YouTube-videoen. Husk at like og følg for mere. Jeg kommer til at lave flere YouTube-videoer med her, imens jeg har min live-chat med mig, som I kan se lige her. Foxy har jeg, Outlet har jeg, Peekaboo har jeg, Milo har jeg. Der er vi også i chatten.